Hej. Hej, hvordan går det med jer? Det går fint. Ja, godt tak. Og vi hedder så Zacharias og Tue. Jeg hedder Tue, og han hedder Nå, men vi skal i gang. Okay. Og det handler om Adam og Eva. Nej, Noahs ark. Noahs ark. Undskyld, han kunne ikke lige huske det. Men det var Noahs ark. Ja. Kom lige herover, du skal med i skærmen. Noahs ark. Det var fordi, at der var en masse mennesker, der bare opførte sig dårligt. Ja, de slog på hinanden sådan. Og sådan der. Og sådan der. Og det gjorde vildt ondt på det ham. kunne Gud ikke lide at se på. Ja. Så han ville hellere drukne dem alle. Ja. Men der var en familie, som der hed... Hans familie, der var en dreng, han hed Noah. Nej, det var en mand. Der hed Noah. Hans familie, de fik lov til at slippe, fordi at de var så søde mod hinanden. Ja. Så Gud sagde til dem, at de skulle lave en ark, så hvad er det nu, det hedder? Så han kunne drukne de andre mennesker, fordi de var så onde. Ja. Og alle dyrene skulle med. Ja. Husk det, alle dyrene skulle med. Og der var 2 par hver, så de kunne parre sig. Ja, sådan her. Det var ikke sådan. Det var bare for sjovt, det der. Ja, det var ikke det var sjovt. Det kan vi aldrig igen. Og så hvad det nu hedder? Noah, ja. Han sendte en fugl ud, da det hele var oversvømmet, og det regnede i rigtig mange dage. Ja, så Noah sendte en fugl ud for at se, at den kom tilbage med en gren med bær på. Første dag gjorde den ikke. Og så et måned eller sådan noget efter, så gjorde den det igen. Der kom den heller ikke tilbage med noget. Så sidste dag, der kom den tilbage. Så kunne de gå. Ja. Men hej.